Christoffer beundrede hende fra sit bord. En sand engel i hans øjne, med hendes lange brune hår, fregner på kinden og de flotteste blå øjne. Han havde aldrig nogensinde været så forelsket før. I hans fantasi ville han spørge hende ud, og hun ville sige ja hver gang, men han havde desværre ikke samme mod i virkeligheden. Hey, hold dig væk. Jeg kan faktisk rimelig godt lide hende. Hun betyder meget for mig. Så det du prøver at sige, at du ikke kunne? Helt ærligt. Hvad tror du selv? Jeg vil se det derovre. Absolut. Jeg skal nok gå over til at snakke. Må vi lige få os at snakke herovre? Ja. Og ikke for Frida. For ellers. Christoffer var nervøs, og han kunne næsten ikke tænke på andet end Frida. Han gik kun og tænke på, hvordan han ville spørge hende ud. Hey Frida, kunne du ikke tænke mig at tage mig ned på stranden en dag? Mumlede han sig selv og sagde, nej, det går nok ikke bagefter. Pludselig gik Frida forbi ham. Det var for sent nu, og derfor valgte Christoffer at kigge væk. Skete der? Han prøver at kysse mig. Er du okay med det? Næste morgen vågnede Christoffer med ondt i maven, men han var ikke syg. Han begyndte at undersøge, hvad det kunne være. Der gik det op for ham, at han måtte spørge Frida snart, før det var for sent. Han stod foran spejlet og øvede sig på, hvad han skulle sige. Han vidste ikke, fordi han var forvirret. Hey Frida, kunne du ikke tænke dig at tage mig ned på strøget næste weekend? Hey Christoffer, hvad så der? Hey, hvad har jeg gjort? Jeg skulle lige til at spørge hende ud, og så står du bare og står i vejen for mig. What the fuck, man? Hey, Frida, må jeg ikke spørge dig om noget? Nej. Kom nu. Jamen okay så. Okay. Jeg tænkte på, kunne du ikke tænke dig at tage mig ned på strøget her på søndag? Jo, hvorfor ikke? Hvor er din ven nu? Hej, tak for i dag. Jeg tænkte, jeg har fødselsdag næste uge. Kunne du ikke tænke dig at komme med? Jo, hvornår er det? Det er næste søndag kl. 7. Okay, jeg kommer. Okay, så ses vi der. Hej. Sig mig, hvad fanden tror du der var?